for at se. Jo. Der er så nok det der. Tissemand. Alex. Jeg skal ikke sige det noget. Jeg synes, at du kom sent i går. Hvad? Er du kommet ned i går? Nej, det er dig, der var for hurtigt ude. Den. Ja. Jeg stod også lidt vente på timer der. Jeg kom også for sent i går. Nej, du har sikkert kun ventet 10 minutter. Alex, sæt op, barn! Ja, Hvorfor? Hvorfor det? Hvad? Alex, hvad? ja, Så prøv at drikke med skatter. Drik. ja. Så Hamilton Special kommer her. Hej, Basse. Tryk på det her like, skriv lige et kommentar her. Vil der bare stå på nu Uber? Nej. Vi kører med Uber, du. Nej, Ikke på, det er bedst ikke med. Der står Uber ude på sådan et taxa. Ja. nej. Det er bedst. Hamiltonspecial.dk. Hvad siger du? Blå. Tryk på den kanal. Det er det bedste selskab, man kan køre med. Der står så Uber. Og Hamiltonspecial.dk er det bedste selskab, man kan køre med. Ja. Nej. Nej. Ja. Hvis nu er det Frederik, han bare skrive kommentar her. Ellers. Vi er lidt af en tennis. Jeg vandt over Frederik. Frederik tabte i med en konkurrence. Ja, der kommer ikke så meget mere fra den video, fordi Frederik er gået. Bare for det. Men meget Alex, vi er alle, jeg har lavet Janice, og så er jeg vandt over Frederik. Ja, og vi keder os. Så. Ja, vi har bold. Så, Ja. hvis I skriver kommentarer her, stykke til. Men altså, nå, skal lige tage bordet af. Det er meget. Sådan der. Jeg skal gøre sådan her. Men hvis I skriver kommentarer her, så I skriver Alexander og Frederik. I kommer til den her video. Jeg håber, alle mine fans trykker på den her og skriver kommentarer. Hvis I kommer herud til Kina, så er I mere velkommen. Jeg håber, vi ses i næste video. Jeg håber, vi ses. Hej hej. Jeg håber, I trykker på kommentarer.